Okay, meget nemt. Ja, det eneste du har brug for at vide, egentlig at den her blok og kameraet, det laver lige her, det sætter du bare ind, og så kigger den vej, hvor den røde prik er. Det er sådan set ret nemt. Så har du en blok, sådan, det er sådan, det er level-agtigt. Det er dit level, det er det, man går på. Du trykker browse, så trykker jeg lige sådan her først, så trykker du enter, så er der lavet en blok. Godt se, det er bare en blok til der. Trykker browse, så kan du skifte, hvordan det ser ud. Vi siger stone, som er sten, så finder vi en sten, det der, så vi laver en blok mere. Laver det blok, så flot. Laver den lidt høj, sådan der. Der er den. Og så trykker jeg lige selection tool, og så klikker jeg der, for lige at se den rigtigt. Meget nemt. Igen. Sådan der. Ikke så svært. Og hvis du gerne vil have den der også til at være, se, det var den der farve, så trykker du, så lægger du den, og så har du den der også, hvis du skal have den samme som texture som den, så skal du bare vælge den derude også. Så trykker du den der, og så er den så valgt. Skide nemt. Men nu vil jeg lige lave resten af levelet. Jeg laver lige lidt på det level, så det ser lidt pænt ud. Og det er lidt op. Så nu er det sådan set lavet level, men der er ikke nogen mænd, så du skal lige lave en spawn point. Prøv at kigge rundt på mappen her, så bare tryk Z. Så kigger du. Så laver jeg lige sådan entity, ved at trykke på den der, hedder det. Så laver jeg en i der. Så er jeg en i der. Og så trykker jeg edit, properties, og så kan du så vælge, hvad det skal være. Info player terrorist og counter-terrorist, hvis du laver en counter-terrorist, og trykker apply, og så der du spawner. Ja, jeg vil lige lave den lidt op i luften, for den sikkerheds skyld. Sådan der. Og ja, nu skal jeg også lave en terrorist. Der. Så trykker jeg til edit, properties, counter-terrorist, apply. Det skal være en counter-terrorist, jo. Det skal være en terrorist. Terrorist, apply. Det er nok. Nu kan vi sådan set spille med level, men det er lidt kedeligt, er det ikke? Jeg er lidt kedeligt. Jeg laver lige en blok her i midten, som adskiller dem begge to. Så laver vi den der ned. Det kan godt være lidt højere. Der. Så laver jeg lige en blok mere her. Så lige komme over. Ned. Dop. Dop. Og den skal være lige så høj som den anden. Sådan der. Og det var egentlig her i den anden side også. Igen, det er meget nemt at lave, så bare lige øve dig lidt. Laver den. Trykker jeg den her. Clipping tool hedder den. Gør sådan her. Og det er jo hvide, det er det der går væk. Og det hvide, det er det der bliver, nej, det røde er det der går væk, og det hvide er det der bliver. Så trykker man enter, så bliver den sådan der. Nu lavede den vist forkert. Det er herovre, det kan være sådan der. Gør jeg sådan her. Inden. Hvor er den til at ligge henne? Det vil jeg have taget selection tool. Jeg skal have block tool. Altid sikker på, at du har block tool. Godt sådan her. Sådan der. Sådan der. Nu laver vi clipping tool. Det skal være på den her over. Og den her hus. Ned her. Husk hvad der bliver og hvad der går væk. For at skifte, så skal du bare trykke på den igen. Igen meget simpelt. Der er noget galt. Er det den her vej, den skal jo? Og sådan der. Så vælger jeg den lige igen. Så lægger jeg den lige igen. Der. Clipping tool. Den der vej. Så der igen. Og så der. Så har jeg den der. Og der igen. Gør vi det her også.
skal lige select den der, eller den der også, jo. Ja, skal vi gøre det, så gør jeg sådan her. Selecting tool. Ned der. Der. Det fik vi lavet den der. Så tror jeg bare Ctrl C for at lave den der. Select igen. Jeg hader det her lort. Det sker nogle gange. Det skal du vente til. Så tryk enter. Så er det egentlig lavet. Men du kan ikke gøre det nu, før du har lavet en skybox. Stor firkant. Stor firkant. Over det hele. Browse. Søg på skybox. Går det hele i bunden. Trykker enter. Så er der en skybox. Men nu er det bare været fanget ind i en stor blok. Så vi trykker lige Ctrl H og minus 32. Trykker lige højt igen på selection tool, og sådan der. Så kan du gå rundt igen. Sådan der. Så virker din map egentlig. Men der skal lige være noget lys også. Så laver det entity her. Mere. Tag lige om. Og så skal du lige lidt mere op. Properties. Og så over til env. Underscore. Eller understreg. Vi skal lige finde den. Hvad den hedder. Ups. Og hvad kan I finde den lige nu? Så det er meget en fejl, der hedder light. Skal finde den igen. Lige hernede. Light. Ja, bare lige nu. Light understreg environment. Så siger du apply, og så siger du point at. Og så lige går lige hen. Tryk selv. Hvor skal jeg kende? Dernede. Så apply. Og lugt. Nu er det lyst i din map, og det kommer op fra skyboxen af. Meget simpelt. Og for at køre din map, skal du bare trykke F9 eller den der knap. Og sådan så skal du nok lige gemme den, sådan gerne have. Altså, så det vil den gerne have, og så skal du bare køre den bagefter. Nu kan du egentlig køre. Nu duer din map egentlig. Ja. Så svært er det ikke. Og tak fordi du så med.